kan bruge energi, og man kan hoppe rundt og bare have det sjovt, hvis nu man keder sig. Og man kan lege med sine venner. Ja, på den måde. Ude med en tur i skoven. Der er så mange træer rundt omkring borgen. Aloyse, kom så med. Så tager vi afsted. Der er så fuld af sjov inde i en skov. Heksemutter lod en tusse, riste som en ren karusse, rime rum, røg i ringe, om. Ture lå og lykke, han fik kun et rumpestykke, rime rum, røg i ringe, om. Trolderolle græd af harme, han fik kun de rådne tarme, rime rum, røg i ringe, om. Man kan lave alt muligt, man kan prøve at bruge sin fantasi. Fordi at man ikke bare sidder foran en skærm og ser fjernsyn. Og så kan man lege lidt mere med sine venner og bruge sin energi. Det er godt for kroppen, fordi at man får meget energi, både ben og arme. Og så bliver man nok klogere.